Hej. I den her anden video i den lille serie om øh, login-appen vil jeg vise hvordan man opretter den tabel, som øh, vi skal bruge til at gemme øh, alle usernames og passwords der bliver på de brugere der er oprettet i systemet. Så jeg vil øh, straks klikke mig over på Data -viewet, for at oprette en tabel til det. Og her der vil jeg øh, have en, en tabel som hedder Users og jeg trykker på Add, og jeg kommer ind til en tabel. Her hvor jeg kan oprette nogle kolonner, og der skal være en kolonne, der indeholder alle usernames. Og der skal være en kolonne, som indeholder alle passwords. Password. Og øhm, indtil videre, så vil jeg bare lade tabellen være tom, og så vil jeg jo... Øh, så skal jeg jo have, have senere have lavet øh, appen på en sådan måde, at når man trykker på sign up-knappen, så bliver det brugernavn, det password, gemt i tabellen, som der er blevet skrevet ind, hvis ikke det allerede eksisterer, og at begge felter er udfyldt osv. Så videre, så videre. Mere om det i en anden video. Det var egentlig alt, hvad jeg ville gøre for at oprette tabellen her. Moin.